Spirit of One. Mit navn er Linda Løvebæk. Jeg er clairvoyant healer, medie, Shaktipat-udøver, kanaliserer Grace og Samadhi. Jeg laver spoonbending, telekinese og også UFO og IT-kontakt. I dag skal vi lave en clairvoyant session med noget mediumship og noget healing. Og dagens gæst, det er Bettina. Bettina, Hej. hjertelig velkommen. Tak. Vi skal kigge lidt på nogle forskellige livstemaer, og vi skal heale nogle frekvenser, nogle gamle traumer, og der er også nogle forskellige væsener, der er dukket op her. Vi bliver flankeret af nogle forskellige spirit guides. Fra min side af, der er det min E.T. bedste ven, som hedder Eloy. Han er en Grey, som han kaldes. Øhm, han har almindeligt tøj på. Han har en sweater og bukser, og han plejer altid at dukke op i almindelig mennesketøj for at se lidt mere naturligt ud, og for at han er lidt nemmere, at vi mennesker har lidt nemmere ved at tage imod hans tilstedeværelse. Så har vi også fået besøg af Amma, The Hugging Saint, hendes åndelige selv. Hun er en kvinde, der lever i Indien på nuværende tidspunkt, og i hendes ashram og healer folk, og er helt fantastisk. Og hendes åndelige selv, eller en portion af hendes åndelige selv, er her i dag hos os og skal være med til den her healing session. Vi har en kvinde, et andet kvindevæsen også, som også er en alien. Hun kalder sig Clara. Hun ligner lidt en fe, men hun har sådan lidt flere vinkler end fe. Hun er ikke sådan som vores øh, folkehistorie beskriver feer. Jeg siger bare ordet fe, fordi hun har sådan lidt, det ligner vinger, eller sådan noget, der sådan vokser ud af. Hun har meget, meget fin energi. Og hun kommer fra planetsystem, der hedder noget med XE. Men hendes vibration er meget smuk, og hun er vældig sød, og hun er tiltrukket af Bettina, og det er bare skønt, at hun også vil være med i dag. Så har vi også mit højre selv, som selvfølgelig er med, og vores højre selv er altid med. Jeres højre selv er selvfølgelig altid med i alt, hvad I laver, men det er også en bevidsthed i sig selv. Ja, og så kan jeg se, at jeg har mit celestiale selv er her også. Jeg reconnected med mit celestiale selv for nogle dage siden. Jeg havde set min celestiale selv som barn, og havde sådan lidt med årene glemt det, men kom tilbage til mig for nogle dage siden. Hos Bettina, hendes spirit guides, der har vi besøg af Bettinas farfar, og som ikke er her fysisk mere, og vi har besøg af Bettinas mormor, som stadig lever, og det er en fusion af mormors astral selv, der er her. Og som jeg beskrev for dig før, Bettina, lige inden vi startede session, din farfar, da han var unge, han var sådan slank og sådan lidt høj i det, og din mormor, hun er sådan sød og rund og omkring, sådan som jeg ser en sådan 70 år gammel omkring, som om hun er i 70'erne, og meget rar i sin energi. Så har vi besøg af et stort åndevæsen, som også er knyttet til Bettina, men mere på et psykologisk plan, og det har noget at gøre med de temaer, vi skal arbejde med. Samt et alienvæsen, som er sådan grønt og blåt, og som er meget tiltrukket af din energi, Bettina. Og der skal vi lige finde ud af, om han skal blive ved med at være tiltrukket af din energi, eller om du bare skal lov at have din energi for det. Så, kære venner, lad os gå i gang. Så Bettina, har du lyst til at stille os det første spørgsmål? Ja. Hvordan bliver jeg glad igen i livet? Øhm, altså at finde glæden i livet. Vi får vist, at din glæde er altid i dig. Din glæde er dit lys. Grunden til, at du oplever manglende kontakt til din glæde, det er på grund af alle de her lag af traumer og øh, ting, der har tynget dig ned og sådan gennem årene.
Så det er ikke fordi din glæde er væk. Der er bare Mm. mange gardinforhæng, der skygger for den. Ja. Så husk på det, at din glæde er derinde. Det er ligesom at lede efter noget i et skab. Du ved, det er derinde. Der skal bare graves lidt i tingene. Ja. Så det vi vil gøre nu, det er, at vi vil hele nogle af de her blokeringer. Og så vil vi også samtidig fortælle dig en øvelse, du selv kan lave, når du bare er for dig selv. Det er, når du mærker de her blokeringer, så forestil dig, at de smelter, ligesom en isterning. Det vil forløse og opløse nogle af de her blokeringer. Der er selvfølgelig mange lag i blokeringen, men det kan sådan være med til at lindre lidt. Nu vil vi gå i gang med healing, og du skal bare slappe helt af. Vi har væsenet, som er knyttet til din psyke. Han er meget nysgerrig på, hvad der skal foregå. Han er tiltrukket af de her blokeringer, så nu skal jeg lige holde lidt øje med, hvordan han reagerer på den her. Men det handler altså om dig. Godt. Du skal bare slappe af. Tag en lang dyb indånding. Vi fornemmer, at der sidder meget sorg og blokering i dit hjerte, i din hjerteenergi. Så går vi ind og healer på. Det er jo sådan, man lever igennem livet. Vi oplever alle sammen en masse ting, som påvirker vores hjerteenergi. Så nu sender vi noget healing. Tag en lang dyb indånding. Okay, godt. Og der har vi flørkatten, der lige vil komme på visit.
Ja, det kan godt lide healingsenergi. Healerenergi og clairvoyance-energi, så det er meget Mm. typisk, de kommer og gerne vil være en del af det. De sætter sig gerne og spiller. Bettina, hvordan føltes den healing? Kunne du mærke det? Føles lidt lettelse. Mm. Mm. Det så ud som lettelse i energifeltet. Mm. Mm. Effekten af det her vil sådan bundfælde sig resten af dagen og de næste par dage, så det kan være, at den helt store gennembrud i det kan være, at det først kommer i morgen, eller når du sover på det, eller om et par dage. Mm. Lige pludselig står du i en situation, hvor gud, jeg har det helt, jeg har det meget bedre. Mm. Så Ja, det kan godt være, det kommer pludselig, så det skal lige bundfælde sig. så Åh, hun er sød. læg dig ned der. Godt, Bettina. Har du nogle opfølgende spørgsmål til det her spørgsmål? Nej, nej, det er så fint. Okay. Det er arbejde med din hjerteenergi. Mm. Fordi hjertet får jo desværre en del tæsk gennem livet. Altså, sådan er det jo for alle. Det er der bestemt ikke noget unaturligt i. Mm. Det er måske unaturligt, at mennesker opfører sig sådan over for hinanden, men det er jo sådan en større filosofisk snak. Så ja, tænk på dine kærlighedsrelationer, og de gange dit hjerte er blevet såret. De gange Mm. øh, dit hjerte har været nødt til at blive lidt hærdet, for at kunne være i det, der var, og det, der er. Mm. Hver gang du mærker noget, som vækker den her hårdhed, så er det et tegn på, at du skal trække dig væk. Ja, Ja. godt. Mm. Vi går videre til næste spørgsmål. Mm. Hvordan finder jeg ro i min krop om natten, når tankerne stikker af? Er det særligt i benene? Ja, det kan det godt være. Dine benene Der er sådan en karter rundt. sitring. Ja. Der er sådan flere ting i det. Vi får faktisk vist, at det skal godt være noget med dit kredsløb. Går du meget i forbindelse med dit arbejde normalvis? Ja, men jeg går også meget lige for tiden. Jeg går mange ture Okay, okay, ja, og danser. okay. Ja. Altid den her uro i benene. Det kan godt skyldes noget, det kan godt være, at du mangler noget magnesium. Mm. Du kan Selvfølgelig måske, noget. ja, du kan gå til din læge og få foretaget en vitamin- og mineraltest, se om tage en blodprøve, og se om der er noget vitamin og mineraler, du mangler. Mm. Det er noget af det. Ja. Øhm, så er der også, som du siger, de her tanker, når jeg stiller ind på følelserne i dem, det er din krop, som har behov, altså, ligesom en bil, der kører i tomgang. Den er sådan klar til at bevæge sig. Og det er kroppens ønske om at handle på forskellige følelser og tanker. Altså en uro. Det er lidt ligesom at drømme vågen også. Altså, at du sådan du tænker på noget, kommer du til at bevæge dig i forbindelse med den tanke. Og det er kroppens intelligens, der egentlig gør det, udlever det, som dine tanker tænker. Og det vidner om, at jamen, kroppen er sådan overloadet med ting og sager, der skal renses ud i. Mm. Inden vi startede den her session, der talte vi lidt om kropsterapi, og det vil jeg lige gentage, både for dig, men også lige for seerne, at kropsterapi øh, udøver mirakler. Man slipper gamle traumer, gamle minder fra muskelhukommelsen, så kroppen bedre kan slappe af, og man kan selv slippe de ting, man tænker på. Man har ikke tankemøller, altså minderne kører ikke rundt i hovedet på en mere, fordi der simpelthen
færre af dem. Færre sådan gamle minder, som ikke sådan er så relevante mere. Der er ikke nogen grund til, at man stadigvæk går og tænker på alle mulige ting, der ikke foregår mere. At man får sluppet traumerne, man får sluppet de forskellige følelser af, man har måske oplevet noget urimeligt, eller ting, man gerne ville have sagt, ting, man ikke fik sagt, og så videre, og så videre, sådan som man lever igennem livet. Så kropsterapi, Bettina, vi snakker om Rosen-metode. Der findes Mm. mange forskellige former for kropsterapi. Jeg, Linda, personligt er stor fan af Rosen-metode, og derfor fortalte jeg dig vidt og bredt om det, og, Ja. og det er derfor, ja, at jeg foreslår Rosen-metoden. Det er fordi, jeg selv har så godt kendskab til det, og ved, at det virker, og ved, at det er rigtig godt. Men også til seerne, man skal jo altid selvfølgelig finde den kropsterapi-behandlingstype, som passer bedst til en. Nogle kan godt lide, at der bliver taget lidt hårdt fat. Der bliver ikke taget hårdt fat i Rosen-metode. Det er meget blidt. Det er, hvad man er til for at kunne mærke sig selv. Fordi det er jo det, de bund og grund handler om. Det er at mærke sig selv og mærke sine følelser. Sådan, smelte sammen med sine følelser og få sluppet tingene. Få tingene op til overfladen. Få det bearbejdet. Få det træt ud. Øhm, kroppen, når du får kropsbehandling, så kan kroppen også godt ligge og ryste ben eller hoved, eller spjætte, eller hvad kroppen nu gør. Kroppens egen hukommelse. Så det tema, du beskriver med uro i kroppen om natten, rense ud i følelser og traumer med kropsterapi, Mm. vitaminmineraler og særlig magnesium til at berolige musklerne. Og ja, snak med din læge om det. Også for at sikre, at der måske, altså, ja, have din læge med ind over, ikke også? Altså lige for at tjekke, det har noget med nerverne at gøre, men det kan muligvis godt bare løses med noget kosttilskud. Men det skal din læge selvfølgelig afgøre. Mm. Mm. Ja. Mm, det er, hvad vi har at Ja. sige om det. Jeg skal lige se, om der skal heales på det. Der er en energi her, vi godt kan heale på. Det er, jeg ser dig ligge i sengen. Jeg ser den her uro. Øhm, hvad ser vi fra hoften og ned? Fra sådan en, det er nærmest som om dine ben får lyst til at løbe ud af sengen. Ja. Jeg har da godt mærke en utrolig energi her om natten. På trods af, at du bevæger dig meget i løbet af dagen. Vi får vist, at når det er, at de er så, altså det er nærmest ikke til at være i benene, så prøv at løfte benene og lave sådan nogle cykelbevægelser. Mm. Ja. Og noget af den her energi ud. Og så, jeg ser også, at det kan nærmest, så vil kroppen, det kan få kroppen til at tro, nærmest at du er ude at cykle. Så der Mm. sker sådan en ro hele vejen. Det ser både fra fødderne, roen så glider fra fødderne og benene og hele vejen op. Mens jeg sidder hele, så har jeg lagt mærke til, at den der store skikkelse, som er knyttet til din psykiske tilstand, jo mere jeg healer, jo mere forsvinder den sådan ud i horisonten. Øhm, det er jo et godt tegn. Ja. Den var tiltrukket af den tunge energi, den syge og det energifelt. Og det skal vi huske på, at alt, hvad vi indeholder energi, der tiltrækker vi åndevæsener, der er tiltrukket af den energi. Så derfor er det rigtig vigtigt, at vi healer for kropsterapi, får noget klaviant healing, hvad vi nu gør, akupunktur, hvad vi nu gør for at heale vores vibrationsfelt og vores følelser, sådan så vi tiltrækker en masse gode væsener omkring os, som nærer os med energi, i stedet for at tage af vores energi, og som måske nærer sig tung energi. De væsener har vi ikke lyst til at have omkring sig. Og det bringer mig så til det næste energivæsen, som
omkring det. Den sidste, jeg så, som er sådan en... ja, han er en IT. Han ser lidt IT-agtig ud, men han er i hvert fald interdimensionel, og han er sgu ikke så glad. Han er den her lyseblå, lysegrøn. Han er multidimensionel, så han viser mig sådan... Jeg ser farvespektret i der, hvor han er. Øh, ikke der, hvor han... Jeg ser farvespektret af hans... Hvad hedder han? Men han er ikke så glad. Og det er ligesom om, han sådan bevæger sig lidt rundt om dig. Øh, ligesom en hund, der venter på, at der falder en lille godbid af bordet. Sådan opfører han sig i forhold til din energi. Jeg venter på, at der falder en bid af til ham, eller han lige kan hapse en lille bid af din energi. Mm. Han er ret sur. Han har det ikke godt. Så i det her tilfælde, der vil jeg hele både dig og ham, og faktisk også det der væsen, der er på vej væk. Bare lige sådan, for at sikre, at han også har det godt, ikke? Og du har det godt. Vi ser med dig der. Kan du mærke, at jeg lige fik knyttet, jeg fik tappet ind i, kan du mærke, at jeg fik fat i en lidt tungere energi i dig? Ja, lidt. Ja, det er den energi, han vibrerer med. Så nu healer jeg det her i dig. Kigger også på noget fremtidigt liv og noget fortidigt liv. Der er et fremtidigt liv her. Lidt en energi, der minder lidt om det, som kan forstærke traumet i det her liv. Så, og fortidigt liv. Der er en hel masse. Det her, det er et tema, du har haft med dig. Altså den her, jeg vil kalde det manglende livsglæde. Ikke at være så glad. Det har du oplevet i mange liv. Der er sådan en melankoli. Mm. Det er nok også derfor, du føler det meget kraftigt i det her liv. Fordi det er sådan flere liv på en gang, der du kan mærke. Mm. Derfor føles det ekstra tungt. Der kom et liv frem her, som er det, der er mest relevant for det her liv. I det andet liv, der var sådan en følelse af, at livet er formålsløst. Altså, hvad skal det til for, det er bare dag ud, dag ind. Øh, du var gift, du hjemme, som man gjorde i gamle dage, som hustru. Og det var at passe hus og hjem. Og det blev så ligegyldigt for dig. Altså, er det det her livet er? Et eksistentielt spørgsmål, ikke? Er det bare det, man skal gøre, til man Mm. stiller træskoene? så, så den her melankoli, manglende livsglæde, er meget tydelig i det liv. Jeg kan se, at hun sad lavede noget håndværk, noget sytøj. Måske broderer du. Broderer du i det her liv? Nej. Okay.
Det gjorde du i det liv, og det var du god til. Så Mm. hvis du pludselig finder ud af, at du har talent for at brodere, så derfra. Hun savner eventyr, mening og spænding i sin hverdag. Hun bor også i en i en landsby. Altså det bliver trummerum, og hendes nysgerrighed på livet er meget større end det her. Hun burde faktisk gå på, ja, vi skal ikke så langt tilbage, altså jeg tror måske 200 år tilbage, fordi hun snakker om folkeuniversitet og sådan noget. Altså hun snakker om, altså at der er steder, hvor man kan, altså øh, uddanne sig, der er steder, altså hvor man kan tage læring ind, og sådan man kan, jeg beskriver det, som hun beskriver det, ikke også? Mm. Hun taler som en bonde, øh, en landsbykvinde taler om et universitet i storbyen, ikke også? Så det er den måde, hun formulerer sig på. Og hun siger, at der er, og hun viser mig en bygning, jeg vil sige gotisk inspireret, men hvor der er undervisning, og man kan lære sig, man kan tilegne sig viden om værtslige ting, alt muligt. Og det er hun så fascineret af, og hun vil så gerne lære, og hun vil så gerne derhen. Øh, hun har appetit på viden, og hun keder sig frygteligt øh, i sit liv. Så der er den her melankoli. Jeg sender hende også lige noget healing, hvis jeg sidder og snakker og, med hende og om hende. Nu skal jeg se, hvordan i det her liv, i dit liv nu, spænding og eventyr, om det så er intellektuelt, eller om det er at tage ud og rejse, at tage ud og bevæge dig uden for dine faste vaner, få noget inspiration, lære noget nyt, det vil hjælpe på din melankoli. Mm. Rejse i sindet og rejse i kroppen. Og jeg fortæller hende, som du var i det her andet liv, at der kommer et fremtidsliv, hvor du får mulighed for at tage ud og gøre de her ting. Så du skal nok få lov at opleve det. Mm. Det er en lettelse for hende. Og hun, som jeg kommunikerer med hende nu, der er hun helt klar over, at der selvfølgelig er mange liv og sådan. Så det er hun helt med på. Men jeg taler med hendes astrale selv, og viser hende dit liv. Også. Se det. Det er computeren, det findes. To folk. Computeren, det er lige larmer. Hendes energi virker meget fredfyldt nu, meget mere afslappet, meget mere afklaret. Prøv at mærke den her energi. Mm. Hvordan føles det? Føles det fredfyldt? Ja, meget. Det er hendes energi. Mm. Eller det er jo din energi i det liv. Mhm. Ja. Og det er den fredfyldthed, som også er tilgængelig for dig. Så ligesom vi havde før den her melankoli og sådan, at den sådan spildt fra det liv over i det liv, så nu vil den her fredfyldthed spildt fra det liv over i det liv. Og ham der, det blågrønne IT-væsen, han har trukket sig væk. Faktisk da jeg begyndte at heale, så begyndte han sådan, hvad laver du? Han blev lidt irriteret på mig. Så det er helt i orden. Godt. Er der flere spørgsmål til det her emne? Nej. Mm. Okay, altid. Mm. Vi går videre. Mm. Mm.
Hvordan kommer jeg til at passe mit job bedst? Jeg er vant til at tage ansvar, et stort ansvar, og har vant til at have styringen. Der er jeg ikke lige nu. Vi får vist, at det gør du bedst ved at det er at skrive en masse ting ned. Øh, en masse forberedelse. Altså sådan, så du skal forholde dig mindre til uforudsete hændelser. Mm. Øh, du siger det, som jeg hører det, og Ja. det giver mening for dig. Så det Mm. jeg ser, det er altså, skriv flere ting ned på forhånd. Lav lister. Øh, sådan forud. Altså planlæg med sådan forudplanlæg. Det betyder vist det samme. Planlægning, ja, ja, Øhm, ja. forbered dig så godt som muligt, så der er så få uforudsete hændelser som muligt. Fordi vi ser, at det er det, der har taget af din energi. Og så også det her med, at mennesker er, som mennesker er. De kan være fulde af følelser og reaktioner, og, og være temmelig uforudsigelige. I videst mulig omgang, nej, i videst mulig omfang, omgiv dig med mennesker, som er forudsigelige. Helst positive mennesker, men det kan man... det er jo en hel Ja. arbejdsplads. Der er jo mange mennesker, ikke? De skal selvfølgelig Mm. være Ja. positive mennesker, men og hvis de ikke kan være positive, så i hvert fald forudsigelige. Hvis du ved, der er en, der er lidt svær i det, han er forudsigeligt svær, okay, så ved du, hvad du har med at gøre. Mm. Så omgiv dig med forudsigelige mennesker og forudsigelige situationer og planer, sådan en rutine, så vil du bedre kunne holde på din energi. Mm. Så vil, så vil dit skib sejle stabilt. Og selvfølgelig skal man prøve at undgå folk, der kører op i en spids og sådan, så vidt man kan. Ikke? Altså selvfølgelig prøve, hvor, hvor du normalt vil måske engagere dig mere for at prøve at løse tingene og sådan, men ligesom Træk mig. træk dig lidt og Mm. øhm, altså hvis der er nogle konflikter eller nogle uoverensstemmelser, det skal selvfølgelig håndteres, det er klart, man skal selvfølgelig ikke smyge sig udenom, men måske træk dig lidt mere i din energi, og så bare forholde dig til det, måske lidt på afstand, stadig se det klart, men altså, jeg har lyst til at bruge ordet uengageret. Jeg mener sådan, ja, sådan lidt på en lidt mere uengageret måde, men selvfølgelig stadigvæk fuldt bevidst om, hvad der foregår. Selvfølgelig stadigvæk engageret, men sådan lidt, ja, lidt tilbagetrukket. Mm. Mm. Ja, ja, ja. Og du er meget dygtig til dit job, for jeg ved. Ja, så, Ja, så tak. du er så dygtig, at du kan sagtens gøre det lige så godt, selvom du har trukket dig lidt tilbage. Ja. Og hvis du har mulighed for at lukke din dør, hvor du arbejder, så gør det. Og det er ikke fordi, Mm. at folk nødvendigvis stikker hovedet ind til det hele tiden, men det har noget at gøre med den uro, der er, når nogen går forbi. Øh, Mm. og så kan det være, at man lige tænker, at nå, det var ham, eller nå, det var hende, og nå, det var det møde. Og sådan, det får tankerne til at flyve i forskellige retninger. Så i videst mulig omfang prøv at lukke døren der, hvor du sidder. Mm. Og så kunne man måske hænge et skilt på døren, hvor der står bank på, inden du går ind, eller sådan så lige kan nå at forberede dig. Mm. Ja, så sådan nogle små tweaks, det vil gøre underværker for din energi på dit arbejde. Ja. Ja. Mm, godt, Mm. godt. Ja, vi er færdige med at svare på det her. Har du yderligere spørgsmål til det her emne? Nej. Jo, altså, det hænger lidt sammen med det andet. Planen er, at jeg skal starte op på arbejde i næste uge. Øhm,
Og om det virker okay, eller om det er for tidligt. Det er vigtigt, at folk forstår, hvorfor du har været væk. Mm. Sådan, så de ikke siger, nå, Bettina er tilbage. Haps! Det er vigtigt, at de ikke dyrker rovdrift på dig, bare fordi du er tilbage. Sådan, jeg skulle lige spørge dig om noget. Jeg har gået og tænkt på, nu hvor du har været væk, ikke, så har jeg har lige den her bunke opgaver, jeg har til dig, og sådan, det der kan de godt smutte Mm. med. Ja. Det skal være en stille og rolig opstart, stille og rolig opvarmning, og så få løst tingene hen ad vejen. Og du har lov til at sige til folk, jeg kan ikke have mere på min tallerken i dag. Det der må vente til i morgen. Hvis det kan vente til i Mm. morgen, så skal det helst vente til i morgen. Okay. Mm. Ja, og du må godt sige til folk, husk at jeg har været syg. Du har været syg med på grund af stress, ikke også? Ja. Husk at minde folk om det, fordi folk, når du er tilbage, så tror folk, og så er du tilbage på 100%. Når hun er Mm. tilbage, så er hun jo rask. Ja. Ikke? Så folk tror, det er ligesom at komme sig over en influenza. Så, når du er rask igen, så er alt normalt. Mm. Det stress er jo ikke lige så frem det samme som at komme sig over en influenza. Så sig det til folk, sig den sætning. Folk forstår det, når de hører det, men de tænker ikke selv sætningen. Nej. Mm. Men de forstår det, når de hører det. Så husk, at jeg har været sygemeldt med stress. Jeg skal starte stille og roligt op. Det er Ja. sådan en form for genoptræning. Mm. Ja. Ja, ja, Mm. ja. Så sig det til folk. De er meget forstående og meget søde og meget... Ja, ja, så det kan du godt se. Så får du en rigtig god opstart, når du hjælper folk med at være opmærksomme på, at du skal have en blid opstart. Godt. Mm. Hmm. Er der flere spørgsmål til det her emne? Nej. Okay, så går vi videre til næste. Mm. Så er der et spørgsmål, der hedder, har jeg for mange opgaver i livet? Altså, jeg har mange bolde i luften. Jeg får at vide, det er, altså, det er altid godt at skære lidt fra. Det, det bliver ved med at få vist, når du er derhjemme. Har du en tendens til at, formulere det rigtigt? Derhjemme har du en tendens til at sådan, gøre de samme ting. Altså lad os sige, der står 2 tallerkener, om de skal vaskes op. Altså gøre ting med det samme, i stedet for at vente til der står 5 tallerkener. Ja, helst. Ja, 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 ja. Ja. Så på den måde er du på hele tiden. Ja. Og der får vi vist, at hvor du ikke konstant skal bruge din energi på konstant vedligeholdelse. Øh, Mm. ja, der må du godt give dig selv ro og sige, at det er okay kun at vaske op 1 gang i døgnet, Ja. i stedet for hele tiden. Fordi selvfølgelig er det rart, der er rent pænt hele tiden, men det tager for meget af din energi. Det tager for meget af din fritid. Mm. Så hellere samle det i en balje, får vi vist her, sådan en opvaskebalje, og så samle tallerkener og kopper og bestik og sådan vand og sæbevand og sådan, så det står i blød. Og så kan du om aftenen, inden du går i seng, lige tælle. Mm. Mm. Så stille de blød i løbet af dagen. Du vil blive overrasket over, hvor meget tid det faktisk frigiver for, og sådan mentalt overskud. Og så det er dine vaner derhjemme faktisk, Mm. som tager for meget af din tid. Og det er jo fordi, det skal være ordentligt, ikke også? Jeg kan godt lide, at det har ryddeligt. Ja, selvfølgelig. Um, ja, og du har jo gode venner med sådan, at man rydder op, altså med det samme. For eksempel, stå ud af sengen, bag sengen. Når man rejser sig fra sted, så tager man lige det med ud, som man brugte der. Altså sådan, så der ikke ligger noget rod, man ikke lige har fået ryddet op. Mm. Øhm, så rydde op efter sig selv altid. Vi ser også noget med vasketøj. Vasker du meget ofte derhjemme?
vasketøj? Nej, nej, ikke meget ofte. Okay. Men Men der ser vi også, det er okay, hvis vasketøjsbunkerne de får lov at vokse lidt mere. mm, Øh, Vask hver 14 dage i stedet for en gang om ugen. mm, måske. Ja, så sådan små Mm, tweaks. Og nu så kigger vi så på øhm, forskellige ting, du er engageret i din tid. Uha, den energi kan jeg godt mærke. Ja, du kommer til at sige ja til for mange ting. Men det er fordi, du gerne vil, og du er dygtig. Øh, Du skal lære at sige nej. mm, For eksempel, lad os sige danseholdet, lad os sige, så finder I på at lave en julefrokost, og så siger du, jamen jeg skal nok tage mig af dit og dat. Jeg skal nok tage mig af desserten. Ikke? Så det er okay, eller sådan bare sørge for at have overblik over tingene. Øh, det er okay at uddelegere, det er okay, at andre gør det. Og det er også okay, hvis du siger, jeg skal nok sørge for desserten, og så har du købt desserten i stedet for at stå og lave den. Ikke? Altså sådan, det er okay at gøre tingene lidt nemt, og tro mig, andre, de dømmer dig ikke for det, fordi det er de mm, bange for. Du bliver ikke dømt for det, tværtimod, de forstår dig. mm, Fordi de ja. har det selv sådan. Ja. Kun stå og lave dessert selv, hvis det er en nydelse, og det giver god energi. Ellers så må man godt hoppe hen og købe makronerne i stedet for at bage dem selv, ikke? Mm, mm, Ja, det må godt være lidt nemt. Øhm, at sige nej til det er jo sådan et ret grundlæggende tema. Lad os lige prøve at stille lidt mere på det. Jeg fornemmer, at når du tænker, måske skulle jeg sige nej til det her, så kommer der straks en bekymring op i dig. Men bliver det så gjort, og bliver det lavet ordentligt? Og der skal du vende dig til at være okay med, at det måske ikke bliver gjort ordentligt. mm, Fordi man kan jo godt tænke, "Nå, men så er der en anden, der sørger for, at det bliver gjort ordentligt." Ikke nødvendigvis. Det kan godt være, du har ret i, at det bliver ikke gjort ordentligt, det bliver slet ikke gjort, hvis du ikke gør det. Men det skal du være okay med. så skal jeg prøve på. Ja. Mm, Ikke? Fokuser på, at ting i dit eget liv mm, bliver gjort. Og det her med at også have overskud til andre, også hjælp, altså have overskud til fællesskabet, hjælp med, at tingene bliver gjort der. Øhm, du behøver ikke være den, der har den rolle. I mm, hvert fald ikke i det omfang. Kun når du har også ude på dit arbejde. Ikke? ja. Du er frøken Blæksprutte ude på dit arbejde. Ikke? Og det er okay, hvis frøken Blæksprutte hun bruger 2 af sine arme i stedet for alle 8. Ja. Ikke? Hun må godt sidde på hun må godt sidde på de 6 andre. Så folk på din arbejdsplads er vant til, at du tager dig af alting. Og folk skal vende sig til at selv at ordne flere ting. Fordi det bliver også til en vane. Nå, men det beder vi Bettina om. Hvis de selv synes, det er lidt uoverskueligt, så skal de hellere spørge dig, hvordan Ja. det skal gøres. Så de selv kan høre, du kan godt give dine gode råd, eller dele ud af dine erfaringer med, vi plejer at gøre sådan og sådan. Men de skal selv gøre det. Ikke? Ligesom når man skal lære en teenager at gøre tingene selv. Så prøv Mm. simpelthen, og jeg mener det meget kærligt, jeg mener det bestemt ikke på nogen nedsættende, jeg kalder ikke dine kollegaer for sådan unge eller ikke voksen, det er ikke det, jeg sidder og siger. Men, men, men ligesom når vi skal lære teenager at gøre tingene selv, altså vi coacher dem, eller vi viser dem, hvordan det gør, sådan, så de selv kan gøre det. Ikke også? Og så være sådan over for dine kollegaer, sådan vise dem, hvordan de selv kan gøre det, i stedet for at du siger, jeg skal nok ordne det. Ja. Ja. Mm. Ja, vis dem, hvordan de gør det, fordi de elsker din erfaring, dine kompetencer, du er pisse dygtig. Du er en kæmpe ressource, men du behøver ikke Mm. selv at udføre tingene.
Det er mange gange nemmere at gøre det selv. Jamen det er det, og så bliver det gjort med Ja, det samme, og man var ja, alligevel på vej i den retning, så nu kan jeg lige tage den med på vejen, ikke? ja. Så du kan sige, hvis det er nemt for dig lige selv, hvis det er en nem situation, så kan du godt lige selv gøre det. Men ellers Mm, så simpelthen oplære andre i at gøre tingene, som måske mm, som du ville have gjort det, eller give dem et godt råd med på vej. ja. Ja. Mm, Husk at sige nej til ting, ikke? ja. Det er derfor, Mm, du har havnet der, hvor du er. Ikke? Ja. ja. Mm. Ja. Altid. Er der flere spørgsmål til det her? Ikke til det der. Okay. Så er der et sidste spørgsmål, og det er bare et nysgerrigt spørgsmål. Min datter er gravid, og jeg er nysgerrig på, hvordan det kommer til at gå. Øhm, det går fint. Vi ser, altså, nu mærker jeg også ind i, hvordan hun har det inde i kroppen og sådan, og det er jo selvfølgelig en hård omgang for kroppen at være gravid, det er klart. Jeg ser en fødsel. Er det selve svangerskabet, vi snakker om, eller er det også efterfølgende? Det er bare også efterfølgende. Også efterfølgende. Mm, I ja. forhold til, altså i forhold til barnets sundhed, eller i forhold til at være forældre, eller hvordan tænker du? Ja, forældre. Hun er ung. Mm, Okay, ja. det er et eventyr for hende. Det er en spændende oplevelse, og hun er meget glad for det. Mm, Jeg tror, den store hovedpine kommer først, når barnet sådan, øh, er født. Jeg ser barnet sidde i klapvogn, så det er altså når at være gravid og amme og hele det her, det elsker hun. mm, Og så når barnet bliver lidt større, altså vuggestuealder, så er det ligesom der, det går op for hende, hvor meget at være forældre, hvor meget det styrer ens hverdag, og mm, hvor meget ens hverdag er betinget af det. Fordi at være gravid, det er fuldtidsjob 24/7. At amme, det er sådan set også et fuldtidsjob, man skal være på 24/7. Så når barnet begynder at gå i vuggestue og få lidt mere selvstændighed, og hun begynder at få lidt mere fritid tilbage, og ikke er på 24/7, ikke? mm, Så er det der, hun begynder igen at tænke på sådan, det kunne være spændende at lave det her, og jeg vil gerne det her. Og så er det lige pludselig, det går op for hende. Nå, jamen jeg skal selvfølgelig, barnet skal også tænke, at man er ikke lige så fri mm, til at gøre de ting, man har lyst til, men barnet skal selvfølgelig, er selvfølgelig en del af det, ikke? Og det er der, det går op for hende. Øh, det er måske der, hun kan blive sådan lidt, oh. Men hun kommer selvfølgelig til at elske det, det er klart. ja. Men Mm, det er ligesom det der sådan store chok af, hvor meget det faktisk fylder i ens liv at være forældre. Det kommer først, når barnet går i vuggestue. mm, Ja, men selve graviditeten og selve amningen og sådan det, hun elsker det. Det bliver så skønt. mm, Baby bliss. Altså selvom der er også gylp, og der er alt muligt, ikke? Men altså, sådan, det bliver virkelig, og dig, mormor, my god, du kommer til at elske det. Sådan, ja, good, you good. mm, Så det bliver skønt. Det skal I bare nyde. mm, Ja, og så når barnet går i vuggestue, og sådan, hun begynder at savne lidt mere. Nu siger jeg frihed, men det er måske i virkeligheden af hendes, altså hun kan gøre dit og det. Også fordi hendes liv har jo sådan set været sat på pause i 2 år, når barnet, ja. på det tidspunkt barnet går i vuggestue, ikke også? Altså, så der er mange ting, der sådan har været sat lidt på standby. Så hun har jo brug for, at mormor, hun passer baby. Så babysitte, det, øh, det bliver simpelthen, det er en stor gave for hende. Så det kan du se frem til. Mm, Ja. ja. Mm. Spændende. Mm. Mm. Er der flere spørgsmål til det emne? Nej. Okay.
Vi går videre til næste. Der er ikke flere. Der var ikke flere. Nå, Nej. er der nogle spørgsmål, der er opstået undervejs, vi lige kan kigge på? Nej, det tænker jeg ikke. Mm. Jamen, når jeg siger Spirit Guides, der var så fredfyldt over det hele. Så tror jeg simpelthen, vi er færdige. Den her fredfyldte energi. Kan du mærke den fredelige energi? Mm. Mm. Så det er til dig. Det er din energi. Det er der, vi er nået til. Tak. Selv tak. Spirit Guide siger tak til dine guider, siger tak til dig for det arbejde, du laver med dig selv. Mine Spirit Guides siger også tak til dig for det arbejde, du laver med dig selv. Og jeg siger tak til jer alle sammen for at komme og være med i det her skønne healingsarbejde. Og til seerne, der vil jeg gerne sige tak fordi I så med. Og husk, I kan altid booke en tid på spiritofone.dk. Og har I nogle spørgsmål, så kan I altid sende en mail til info@spiritofone.dk. Så kæreste Bettina, vi vil sige tak for denne gang, og held og lykke med det hele, ikke også? Tak. Godt. Ha' det godt. I lige måde. Hej. Ja. Hej hej.